og velkommen til Kala. Du kan registrere din kørsel på flere måder. Hvis du bruger en iPhone eller en tablet eller noget andet udstyr med en GPS, så er det smarteste at vælge hjem. Så vælger du den pågældende sag. Så trykker du start tur, kører derhen hvor du skal være, og så trykker du egentlig bare stop kørsel, og så registrerer den selv hvor langt du har kørt ved hjælp af GPS'en i udstyret du bruger. Hvis du sidder ved en PC, eller du glemte at starte turen, så går du ind i det kørsel, opret køretur, så indtaster du startadresse, beregn afstand, taster du tripstiller start og slut, vælger sagen, dato og opret køretur. Alternativt kan du også gå ind i sager, finder du sagen, trykker du der og registrerer nye kilometer, og så skal du igen indtaste start og slutadresse.